som jeg vil sige, så er jeg i skole, og det buller ham mørkt her klokken 7 om morgenen. Strømmen er gået i skolen, så og lærerne har ikke helt kommet endnu. Men eleverne, vi sidder ved, når vi skal til at skrive ned. Og så, ja, vi har nogle lektier for, vi skal lave her i dag, og dem skal vi selvfølgelig skrive ned så. Men jeg venter nu på, at jeg får mit papir, så jeg kan tage at skrive. Men det er nu lidt uhyggeligt. Ja, meget uhyggeligt, vil jeg nok sige. Meget uhyggeligt. Nu er der ikke en strøm med. Sådan det er jo. Det må vi jo leve med. Men mange elever er faktisk gået hjem, fordi de ikke står ved lærerne. Så jeg venter lidt, inden jeg går hjem, så. Så jeg tror kun, det er meget tilbage nu her. Jeg tror, alle eleverne er gået hjem. Det er vist lige for at vide, at lærerne er blevet... Det er vist lige for at vide, at lærerne er blevet syg. Så jeg tror også bare, at jeg går hjem. Se, hvad man kan med et par sko. Man kan bøje dem helt vildt. Det er jo bare gummi, og gummi kan man bøje helt vildt. Det er svært den anden vej.